Rygterne siger, at han skal komme kørende herfra, kronprins. Så lige en tur henad. Cousin couple! Godmorgen. Klokken er alt for tidlig. Det er mandag. Det er en speciel dag. Jeg skal møde kronprinsen på mit arbejde. Jeg skal arbejde hele dagen. Klokken er lige nu lidt i 6. Jeg er først hjemme omkring midnat, tror jeg. Nana skal tidligere afsted på arbejde. Så vi er stået alt for tidligt op. Pjat med dig. Og så skal jeg selv tage mig af børnene. Klokken er lidt over 6. Jeg skal køre om 10 minutter, siger du. Morgenmad. Bryster. Nana. Så skal Nana til afsted. Så nu vinker vi følelse, Nana. Hej hej. Og så er hun ude af døren. Jeg har lige et par sko. Jeg skal lige shine en lille smule op. Så de skinner lidt mere. Når kronprinsen kommer forbi, så bliver man sgu nødt til at gøre lidt ekstra, tænker jeg. Og ikke lige fra hver dag, man møder ham. Fin og shiny. Stadig ikke snasket nedenunder. Men se pænt ud ovenpå. Det er sgu det vigtigste. Men jeg kan se, så man skulle suited op. Klar til en arbejdsdag. Dagen går i gang. Jeg tror, jeg skal lige sidde ordentligt. Er I klar, børn? Så skal vi stadig på tur. I ser super søde ud. Ankom til arbejde. Der er sgu god udsigt her, hva'? Det ser sgu godt ud. Der sker et verdensting i dag. Verdenspressen kommer. DR kommer. TV2 kommer. Jeg har et mål for i dag. Nu hvor kronprinsen kommer, ikke? Jeg skal prøve at se, om jeg ikke lige kan få et eller andet shot med ham. Og der er kun nogle få herude fra, så jeg ved, der er lov til sådan at gå sammen med ham hele tiden. Men der kommer vist også på et tidspunkt, hvor at det er lidt mere frit. Jeg prøver simpelthen ikke lige at snige mig op, og så lige få et billede med ham, eller lige snakke med ham og sige hej fred. Så det er målet. Nu går tiden så bare med at vente. Prøv at se over. Ham skal vi lov til at sige hej til. Ham herovre, han er en god mand. Hvad så? Mikkel, han er vores håndværker. Ja. Han er den, der gør, hvad vi siger. Og så får vi det lavet. Det er heldigt, du er lige her nu, fordi jeg er faktisk ved at sætte en rød løber. Nå. Vil det være, du kunne hjælpe mig med det? Jamen det kan jeg jo godt være, jeg bliver nødt til. Det var det, vi kalder for timing. Jamen lad os gøre det. Vi smider sgu en rød løber op. Rød løber. På vej. Jeg har så godt kunne tænke mig at gå på sådan en rigtig rød løber. Ja. Ja, det har faktisk godt. Det får du lov til, ikke? Ja, det er mega fedt. Nå, har du brug for mere hjælp, eller skal jeg bare stå og filme dig? Jeg tror bare, du skal stå og filme mig nu. Jamen det er godt. Det er hyggeligt. Ja. Der var ikke et spørgsmål, hvor godt det holder. Det holder mega godt, kan ikke se det? Ja. Det slipper overhovedet ikke. Nej. Og så er lige tæppe henover, og det gør ingen forskel på tæppet. Men det er spændende, det bliver over ved trapperne, ikke? Altså, det er jo det, der er problemet. Ja, altså, jeg synes virkelig, du gør et godt job, det må jeg sige. Tak skal du have, Mikkel. Altså, selvom du er lidt ude af din comfort zone. Men nu, altså, det er ikke første gang, jeg støvsuger. Er det ikke det? Nej, det er det ikke. Men jeg har aldrig støvsuget, især tak for. Nej, men det er også det. Ja, den tænker også, det er den nye. Din kone vil blive rigtig glad for det. Jeg tror bare, at lade mig så det her klip med. Hun skal helst ikke se, at jeg gør sådan noget. Jeg tror, hun bliver stolt af dig. Jeg tror virkelig, hun bliver stolt af dig. Det lykkedes sgu med en rød løber. Sindssygt tungt. Men til gengæld, så blev det så pænt sidste ende. Jeg sidder bare og taler over dress. Skur hele ud, Claus. Fransk hot dog. Behøver man sgu heller ikke være mere fin på den. Det er intet galt med en fransk hot dog. Hun har kun 20 minutter. 20 minutter. 20 minutter. Så dukker han op. Det er faktisk lige herovre, du skal stå og fotobombe ham lige med. Det er det nemlig, præcis. Det bliver mega. Jeg tror, han tager og så op i auditoriet. Ja. Jeg følger med op i auditoriet, jo. Og så timer vi det. På vejen ned ad trapperne. Ja. Ja. Så kommer vi lige gående. Ja. Wow. Så det gør vi. Super. Ja. Rygterne siger, at han skal komme kørende herovre fra kronprinsen. Lige en tur henad. Jeg satser lidt på at få et shot af ham, når han kommer kørende her. Hvor meget tror du skal til, for at man bliver fyret her? Hvor langt vil Lasse gå? Ja, altså jeg tror, han vil, for at få PR, jeg tror, han vil gå langt. Jamen det render. Så hvor meget tror man kan tillade sig at lave sådan en mediestunt for, når han tænker, det var sgu over grænsen, der blev du fyret. Jeg tror, det skal gå ret langt. Jeg tror faktisk, det skal gå ret langt. Jeg tænker, vi har misset noget. Er de kommet fra den anden side? Jeg ved det ikke. Er vi blevet snydt? Jeg ved det ikke. Er du manden, der går ind og tjekker? Nej, men så misser jeg jo det hele jo. Det ved du også godt. Ja, jeg gør. Du prøver at badfriend mig lige nu. Hvad det der? Har vi bare stået og snakket her med hinanden, mens han bare sådan stod forbi? Har han bare gået forbi os? Nej, det er han ikke.
Easy. Altså indtil videre, så stoler vi bare på Mads. Og Mads, han står der stadigvæk. Og alle de andre står der stadigvæk. Og hele pressen står uden foran. Jeg tror ikke, der er noget, jo. Der sker noget spændende. Ja, der er udskiftning til det nye, der skal i skjul. Jeg troede lige, der skete noget. Det gjorde det bare ikke. Skete ikke en skid. Der kom... Minder de så alle sammen, vi har været ude af politibilen nu? Der holder den sgu. Det er det, man kalder for lettere skuffende. Men det har Mads der igen. Totalt planlagt the move. Fail. Nå, men lad os gå indenfor så. Så Mikkel. Okay. Så sker det. Okay. Der er sgu fyldt med vinter. Dupont og Dupont. Igen. Kun den igen. Stadig på tur. Kun den igen. Vi arbejder stadig på at prøve at få det der... Skuddet. Ja, skuddet. Nu mistede vi den, vi stod på Mads. Ja, ja, ja. Men nu, nu har vi en aktiv snor. Ja. Så prøver vi sådan så bare, så vi kan få et godt shot af den, så de kommer ud her. Jeg tror, vi står godt nu. Det var så sådan, det var. Så kørte han afsted igen. Sikke en masse forstyr. Bare for at se en kronprins. Ah, men det er helt tosset. Alle de mennesker. Alt det medie. Jeg forstår det sgu ikke helt, det må jeg indrømme. Men om ikke andet, så er det meget sjovt at prøve at være en del af. Så har jeg også set det.